Mille, du har også udviklet en børneguide til Geologisk Museum. Hvad var den tiltænkt? Ja, som jeg sagde lige i det første runde, at museet ønskede et form for produkt, og jeg har som sagt arbejdet med praksis, så det var en del af mit bacheloroplæg, at jeg skulle udarbejde noget til museet. Og det blev så en børneguide, som har den funktion, at en klasse kan komme ind på Geologisk Museum. Det kan også bare være, at det er en morfar eller en bedstefar og hans barnebarn, eller en storebror og hans lillesøster, eller så alle kunne komme ind og få noget ud af at gå på museum, uden at de skulle sidde derhjemme og forberede sig i lang tid, men at man kunne gå over og tage den her børneguide i hånden, og så ville den kunne guide en igennem udstillingen, hvad der var mest relevant, og hvilke udstillingsgenstande man kunne se, som gav mening. Så der er udvalgt 3 genstande i hver udstillingsrum, hvor der så er sat noget fagsproghjælp til, så der er hjælp til nogle af de svære fagudtryk, i og med at vi er på et naturhistorisk museum, der er tilknyttet Københavns Universitet, så der vil være nogle fagudtryk, som normale danskere, der ikke læser naturvidenskab, ikke kan forstå. Og så er der indlagt en aktivitet i, som er dialogbaseret, eller skal skabe dialog mellem de besøgende, og med særlig fokus på elever i udskolingen. Og det er så blevet den her lille hæfte og guide, som skal være muligt at få udleveret i udstillingen på Geologisk Museum.